Hvad fanden i helvede sker der? What? Nå, der holder en bil der. Okay, fair nok. En af dem er nok. Jeg troede egentlig, det var os, der holdt der. Kom op til jer nu, han kommer op til jer nu. Lige op mod dig, Jeff. Han er næsten lige over mig. Han er sat mig. Øj. Han er død, han er død, han er død. Jeg tror, alle er døde, alle er døde. Okay, tøvn der revive. Vi er inden for cirka isbå. Øj, det var heldigt, jeg nokkede ham instant den ene der. Fy for satan.